starter vi. Martin, hvad er det, vi gør nu? Vi leger lidt med køerne. Med køerne? Skal jeg se. Det er dem, der står derude på marken. Vi kan ikke lige se dem. Jeg prøver lige at gå hen. Martin, du lader lige, ikke? Mm. Og vi skal lige og kigge på de her køer. Og vi kan se en der. Og hvad? Det er de her 2 år, vi skal skyde, ikke? Okay, jeg skal lige vise jer, hvad den køer, vi skal skyde. Ja, de der 2. De der 2. Vi er oppe på Bimølle. Hybjerg. Du går, Martin. Er du klar? Okay, du skal lige vente lidt, for jeg skal lige gøre klar til at filme. Okay, Martin. Vi skal helt hen til hegnet. Nej, Martin, vi skal helt hen til hegnet. Okay, jeg filmer. Du tæller ned, okay? Hvad for en? Den der store drevblik. Hvor skyder du den? Okay. Min tur. Hold den der. Okay. Det er lige meget, den der. Den der står lige der. Ja. 1, 2, 3. Det er ikke. Ramme det. Jeg prøver igen. Har vi? Det er fedt. Bare ramme den der lille pukkel ting. Jeg vil ramme den der store fedt. Ja, det er også det, jeg mener. Hvor godt var det nu? Ja, det er godt fedt. Skal du tage den der? Ja, den. Bare har vi den på samme sted? Er du klar? Du filmer bare, okay? Så den der fedt, den har den også. Ja. Ja, du bare igennem. Let's go. Den er for langt krøller. Ja, jeg har ikke den der. På. I den der fedtklump, hvis du kan.